Det store maleri her er Theodor Rombouts, er malet på lærred, og når lyset falder på den rigtige eller på en bestemt måde, så kan vi se, at lærredet er sammensat af to lærredsbaner, som er syet sammen her horisontalt. Det var meget almindeligt i 1600-tallet, at malerier af det her format bestod af flere lærredsstykker syet sammen, i det man ikke havde væve, der var store nok til at væve så store lærredsstykker. I kompositionen ses flere ændringer, eller såkaldte pentimenti, som kunstneren har foretaget undervejs i maleprocessen. Og et af de tydeligste eksempler er ærmet herude på figuren til venstre. Vi kan se, at det hvide ærme er blevet forstørret her for neden, og det er sket ret sent i opbygningen af farvelagene. Undermalingen er en anden end den, vi ser i ærmet heroppe. Og det fremstår altså mørkere end resten af ærmet, og det er fordi, at det er en mørk undermaling, der ligger under og som skinner igennem, i det at oliefarve bliver mere transparent med tiden. I Philip Konings store landskabsmaleri ser vi en lignende transparens i oliefarven i visse dele af maleriet.